Det her, det er muligvis verdens mindste kuffert. Der kan stort set ikke være noget som helst i den her. Det tror jeg godt, I alle sammen kan fornemme. Men i dag skal jeg altså tilbringe alle mine 24 timer stort set med den her. Fordi vi skal nemlig rejse. Det er ikke sådan en traditionel rejse egentlig. Så jeg skal rejse ned over Tysklands grænse, og jeg skal nå til Tysklands grænse, før den her video den kan stoppe. Det eneste lille twist er, at de her kufferter, det er en del af min video. Så alt hvad jeg ønsker at tage med mig, det skal kunne være i sådan en kuffert her. Hvis jeg ønsker at spise mad, så skal jeg også have det med i en kuffert, hvis jeg vil transportere det. Hvis jeg gerne bare vil spise det på stedet, så kommer der en anden twist. Men lad os komme afsted. Det minder mig lige om, jeg skal jo nok ikke afsted uden at fylde noget i kufferten først. Jeg finder lige nogle ting. Altså problemet er primært lige nu, at hvis jeg skal have noget som helst med i min kuffert, så skal det jo helst være noget praktisk. Men hvad kan man tage af praktiske ting med, når man vildt ikke ved, hvad jeg skal ud på? Og jeg kan ikke have mad i den. Jeg kan jo ikke have noget. Hvad kan jeg tage herfra? Jeg kan vitterligt ikke engang have et Pokémon-kort deri. Det er for stort. Og det var faktisk et fedt Pokémon-kort. Okay, altså jeg har fundet en lille figur. Den kan jeg have i min kuffert. Men jeg kan jo ikke have andet. Altså det kan jeg ikke. Vitterligt, det eneste jeg har kunne finde, der kunne være der i, 2 små figurer. Der kan være 2 figurer i min kuffert. Ja, jeg skal afsted nu, og det her, altså det kommer til at være et mareridt, der kommer ud på. Jeg skal til Tyskland. Vi ses. Vi tager selvfølgelig bilen afsted. Jeg kommer simpelthen ikke til at gå hele vejen til Tyskland. Det kommer ikke til at ske. Det vil tage flere dage. Ses. Men her kommer twistet så. Ser I? Jeg har flere kufferter. Jeg har i alt 8 kufferter. Og for at unlock flere kufferter igennem dagen, så skal jeg altså udføre nogle forskellige udfordringer. Hvis jeg udfører en udfordring, så har jeg muligheden for at få en kuffert mere. Men udfordringerne kan faktisk udløse nogle forskellige ting også. Blandt andet, at jeg kan få lov til at handle, og alverdens andre ting og sager. Og så håber jeg egentlig på, at der er nogle venner, der måske gider at hjælpe mig igennem dagen. Fordi ellers kommer det her til at være meget, meget svært. Men vi skal mod Tyskland. Jeg er nu kommet til Kolding, og det er altså et godt stykke alligevel. Jeg har kørt i, hvad har det været? 30-40 minutter. Det er alligevel en del. Og jeg er stadig rimelig langt til grænsen til Tyskland. Men lige nu, der handler det lidt om, at jeg skal prøve at få fat i nogen, der kan hjælpe mig. Fordi jeg har brug for at kunne lave en challenge. Og det kræver altså, at jeg mødes med en person, som jeg kan gøre det med. Ellers så kan jeg ikke gøre det. Jeg kunne selvfølgelig gøre det med en fremmed. Men det bliver også det, jeg kan stå midt på gaden med det her. Altså, I finder ud af, hvad det er. Lad os komme ud til nogen, jeg måske kender. Det er sygt mærkeligt. Okay, folkens. Jeg har taget min kuffert med, og vi er kommet ud til en skov omkring Christiansfeld. Der er rigtig langt. Bare lige info. Det har taget 50 minutter eller sådan noget hjemme fra mig at komme hertil. Vi er godt på vej mod Tyskland, og det kan jo noget. Altså, der er ikke længe til, vi kommer til at være der. Jeg skal mødes med en kammerat herude, og vi skal spille pool mod hinanden. Jeg har et poolbord med, hvis I er i tvivl. Så jeg har simpelthen taget et poolbord med ud i skoven. Jeg skal selvfølgelig ikke bære på det, for det må jeg ikke. Jeg må kun have ting i min kuffert. Men jeg regner med at finde ham herude. Vi skal over til bilen, og så skal vi spille pool mod hinanden. Hvis jeg vinder det her pool mod ham, så er det sådan, at jeg unlocker noget nyt til videoen. Lad os komme afsted. Hey, Pike! Hej! Svinger du dig rundt derude, eller hvad? Det ser lidt nøjeren ud, det der. Ja, men ud over vandet. Jeg har lige et poolbord, hvis vi skal prøve at spille pool mod hinanden. Har du taget poolbord med i skoven? Det har jeg. Ja. Det er det ting. Ja. Det er super. Jo. Bare lad være med at falde i. Ja. Okay. Men nu er det altså tid til, at vi skal spille pool mod hinanden. Og hvis jeg vinder den her challenge her, så får jeg lov til noget helt nyt i videoen. Så er det blevet min tur. Jeg fik allerede de første. Okay, jeg er hel. Og jeg er halv. Det er din tur. Ja. Ej, så er det der igen. Kom så. Yes! Jeg mangler kun den sorte kugle nu. Let's go! Jeg har vundet. Og det betyder altså nu, at jeg får min næste ting i videoen. Nu har jeg en gave til dig. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Indkøbskurven. Ja tak. Det her, det betyder altså, folkens, at jeg nu kan tage ud og handle ind. Men der er et twist, fordi jeg må kun handle ting ind, der kan være i den her indkøbskurv. Hvis det ikke kan være der i, må jeg ikke købe det. Vil du egentlig hjælpe mig med at få noget mad? Det kan jeg godt. Jeg har McDonald's. Ja. Kan vi få noget, der kan være i den her? Det tror jeg. Altså, vi skal bare øve os lidt. Ja, så gør vi det. Okay. Så tager vi til Mac'en. Det gør vi. Okay, Poik. Ja. Du har tænkt dig at gå ind nu og skaffe mig noget mad. Ja, godt. Ikke også? Jo. Kan du ikke gøre det? Jo. Vil du med? Nej, det er okay. Vi ses. Ja, farvel. Jeg håber seriøst, han vælter noget godt nu. Nu skal jeg se, hvad jeg kan finde til Shadys. Det skal jo være i indkøbskurven, som vi har lige her. Okay, står han nu. Det skal jo, altså jeg tænkte nogle nuggets her, for at se, om man kan lide dem. Dobbeltting.
Det må han godt få med. Altså, jeg håber virkelig, han kommer tilbage med noget godt mad. Men en lille ting, det er jo altså, at lige nu har jeg kun én kuffert. Og det er en smule skidt i forhold til, at klokken er allerede 17. Og jeg er ikke engang tæt på Tyskland endnu. Altså, jeg skal helt vejen til Tyskland, hvis jeg skal komme videre med det her. Okay, alle sammen. Få mig nøjesene, som de kan være her i. Det tror jeg, han bliver glad for. Jeg mangler stadig noget at drikke også. Jeg skal finde en eller anden måde, jeg kan komme ud og handle på. Men først så handler det altså om, at jeg skal få noget mad. Jeg håber, han kommer tilbage med noget godt. Det ser ud som om, han kommer med noget der. Hvad er det, du har taget med? En lille gave til dig. Er det tops? Nej, det skal da nuggets. Det er nuggets. Det er jo perfekt. Men altså, det bliver jo ikke middag, det her. Nå, skal jeg gøre det hen med os eller så? Ja, ved du det? Nej. Nå, det vil Shadys ikke have. Men nu skal vi ind, og så skal vi finde ud af, om vi kan få noget mere. Det skal jo være noget stort, så jeg tænker, vi tager noget, der er rigtig stort her. Og vinklen kan nok blive godt. Nå, men imens der bliver hentet mere mækken, så skal jeg altså have noget at spise. Det er nødt til. Det er simpelthen det første mad, jeg får i dag. Jeg må ikke bevæge mig rundt med det her, fordi jeg skal have det i min kuffert, hvis det skulle kunne være der. Jeg glæder mig til at se, hvad han tager med ud næste gang. Okay, jeg tror altså, Pøjk kommer med noget mad nu. Skal vi lige se. Hvad så, Pøjk? Har du fundet noget? Er du klar? Du fik plads til en burger. Sygt nok. Ja. Jamen, lækkert. Fint. Jamen, det får jeg da bare lige spise. Okay, det er meget lækkert. Nu skal jeg da spise. Så er det mækken. Ja. Vil du have kurven egentlig lige hurtigt? Jo, altså, bare lige mens jeg tak. spiser her. Jeg skal lige smage. Altså, det er lækkert, det her. Har du kørt med den anden? Jeg måtte ikke få noget. Du købte ikke noget til dig selv, eller hvad? Nej. Fik jeg da ikke ved, jeg måtte. Nå. Det må... Nej, men hvad det hedder, jeg skal faktisk videre nu, Pøjk. Okay. Fordi jeg skal ud og handle. Det er super. Jamen, jeg tager ud og handler. Ja, så vi ses. Vi ses. Går jeg bare hjem igen. Okay, jeg er altså nu kommet over til Føtex, fordi jeg skal ind og handle. Og jeg kan altså kun handle i min lille indkøbskurv, som jeg har liggende her. Det er det eneste, jeg må handle. Det bliver seriøst svært, men jeg skal have et eller andet, og jeg er nødt til at finde noget at drikke snart. Men før jeg kan gå ind og handle, der skal vi altså lige hurtigt gøre en ting. Fordi at jeg har fået en udfordring, der hedder så, at jeg skal lave 20 armbøjninger. Super nem udfordring egentlig, men det gør, at jeg unlocker endnu en kuffert. Så vi skal altså lige hurtigt have lavet 20 armbøjninger. Lad os lige få gjort det. 1, 2, 3, 4 og 20. Så kan vi altså få endnu en kuffert. Det betyder altså nu, at jeg har fået endnu en kuffert. Og jeg har fået den her fine en. Den kan vi simpelthen bruge til at handle ind i ud over det. Så nu kan jeg både fylde indkøbskurven, og jeg kan altså også ud over det fylde sådan en her med ting og sager. Ikke at der kan være det store i den, men altså, lad os komme ind og få handlet. Hvad skal vi have her? Jeg kan ikke have noget af det. Okay, jeg har simpelthen fundet noget nu, at jeg kan have med i min indkøbskurv her. Fordi jeg har brug for noget at drikke. Bogstaveligt talt, det har jeg virkelig. Jeg har ikke drukket noget hele dagen nu. Og sådan en her, det ligner ikke, den kan være indkøbskurven, vel? Men hvis man lige swupper den der op, og så lige godt ned med den. Den kan jeg have med mig nu. Jeg kan seriøst købe en sodavand, men den kan selvfølgelig ikke være i kufferten. Vi skal finde noget, jeg kan tage med mig, fordi jeg må ikke tage den her med mig. Jeg må kun drikke den på stedet, fordi den altså ikke har været i kufferten. Lad os komme over og finde noget andet. Vent lige lidt. Det ligger i kurven. Det betyder, at jeg må købe begge dele her. Jeg kan simpelthen få muslibar også. Det er jo lige pludselig noget lidt mere rigtig mad, kan man sige, i stedet for. Men nu skal vi altså finde noget, jeg kan have i kufferten. Det her, det går ikke, at det kun er det her, jeg køber. For det må jeg kun spise på sædet. Alright, jeg har altså rendt lidt rundt for at lede efter noget, der kunne være i. Og jeg har fundet noget, der er fuldstændig misplaceret inde i butikken. Denne her. Det her Lækkerol, det kan simpelthen lige præcis være nede i min kuffert. Hvis jeg lige maser godt til, og så lige trykker godt til her. Det passer seriøst perfekt. Det kunne ikke være bedre end det her, så nu kan jeg få 3 ting, og den her må jeg faktisk tage med mig. Det er perfekt, fordi det her det er ikke bare en ting, man lige spiser i en bid. Jeg har simpelthen fået min indkøbskurve med ud, og jeg har fået min lille kuffert, så det er perfekt. Nu skal vi altså bare videre. Nå nej, det må jeg ikke engang. Jeg skal spise det her og drikke det inden. Lad os prøve at smage på sagerne. Simpelthen det første, jeg får at drikke i dag. Det er faktisk lækkert. Jeg får det lige spist, og så skal vi videre. Fordi jeg har en lille aftale med en, jeg skal lave en udfordring med lige om lidt. Er det en abe? Det er Dulli. Hej Sjæls. Hvad laver du oppe i træet? Det vil godt være, og så tænker jeg, hvor er jeg lige i nærheden? Ja, Så kunne jeg godt lige kravle op i træet. Hvad laver du her? Det er fordi, jeg skal udfordre dig til noget. Ja. Jeg har taget skak med. Ja. Sådan en miniskakspil. Fordi at, jeg skal prøve at vinde sådan en kuffert her. Jeg skal rejse til Tyskland lige nu. Jamen, det kan vi da godt. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer ned igen. Nej. For at være helt ærlig. Nej. Så kan vi spille heroppe, hvis det er. Ja. Okay. Oj. Og skulle du have nogle tæsk i skak, eller hvad? Det det er svært, det her. Ja. Nej, den væltede. Kan vi ikke spille, Dulli? Hvordan skal vi? Okay, vi kommer ikke til at spille skak her. Det gør vi ikke. Ej, det føler jeg godt. Altså, det kommer ikke til at fungere, det her på nogen som helst måde. Det tror jeg heller ikke. Må jeg bare vinde den, eller hvad? Den der kuffert der, må jeg lige se den igen? Ja, det må du faktisk godt. En betingelse, så skal jeg også have det skakbræt. Vil du have skakbrættet? Jeg vil gerne have det. Fint nok. Ja, så tager du skakbrættet. Tak. Det er den. Det var faktisk Tak skal du have. Det var en fin udfordring, den der. Jeg stikker bare af med din mikrofon. Hej. Nå, men jeg har endnu en kuffert nu, så nu kan jeg få lidt mere med mig. Nå, det var da nemt nok. Så fik jeg lige sådan en kuffert med her. Jamen altså, Dulli, jeg havde faktisk lidt noget andet, jeg også gerne ville spørge dig om. Ja. Her, Ja. der har jeg noget, jeg har taget med hjemmefra. What? Det her, det er 2 Bear Bricks figurer, hedder det. Ja. Ja. Jeg vil gerne bytte dem med dig,
for noget. Jeg er nødt til at få et eller andet ud af det, fordi altså, jeg skal have noget, jeg faktisk kan bruge på min rejse her til Tyskland. Lige nu har jeg kun 2 figurer. Okay, hvad med, at vi tog til et supermarked eller et eller andet, og så kan du fortælle mig lige præcis, hvad jeg skal købe? Okay, det er faktisk ikke en dum idé. Så må vi ud og handle igen, hvis du lige skal købe mig eller noget, jeg kan have Så min må du kuffert. lige tænke lidt over, hvad vil du gerne have? Ja, det finder jeg lige ud af. Fordi vi er kommet over til Rema, og jeg har taget min figur med. Vi skal finde noget, der passer ned i den. Det skal vi. Så er der et eller andet, du sådan tænker, du skal have? Altså, helt ærligt, jeg tænker mad. Altså, jeg er nødt til bogstaveligt talt bare at køre snart, fordi jeg skal virkelig nå ned i dag, hvis det jeg gerne vil. Okay, vi finder altså lige noget. Det er 20p. Hold op, men ikke 1080p. Du skal ikke filme mig med noget kamera. Vil du have det? Det vil jeg faktisk gerne. Ja, værsgo. Det er hvad det, du har fundet. Mini donuts. Jeg tror, hvis vi er heldige, så kan der være lige præcis én i den her kuffert her. Ja, altså, jeg vil gerne have en mini donut. Det er ærligt talt lækkert. Du får også kun én. Altså, Ja, jamen, så du tager resten? ja, så resten. Og du bytter for 2 bear bricks. Er du klar over, hvor dyre sådan nogle bear bricks er? Er du klar over, hvor lækker en donut er? Men det er sådan nogle mystery nogle. De koster sådan 100 kroner for en. Den her, den koster 15 kroner for 6 stykker, men det er en donut. Donuts, de smager virkelig godt. Vi gør det. Nå, du fik skaffet dem der. Skulle vi jeg. bytte eller hvad? Jeg har taget kameraet med selv. Ja. Og du får 2 figurer. Ja, Og det er nogle ret seje nogle. De er faktisk mega fede, dem her. Der var du heldig. Den har med i donutten. Nå. Smager de godt, donutsene? Det smager faktisk fint nok. Du er de? Vi ses, jo. Det er min, den der. Okay, jeg skal bare videre mod Tyskland nu, så min rejse skal til at slutte. Jeg har nu 3 kufferter. Den ene er tom, de 2 andre er propfyldte. Og så har jeg min kurv selvfølgelig stadig. Den her. Det værste er, jeg tænkte egentlig ikke, at den her dag ville blive særlig hård igen. Men den har faktisk været rimelig hård, fordi det gik lidt op for mig, hvor lidt der egentlig kan være i sådan en kuffert der. Jeg skal videre mod Tyskland nu, og så må vi se, om jeg møder nogle flere på vejen, eller hvor det var. Altså, jeg skal synes bare afsted nu. Det kan ikke blive ved. Jeg kan ikke blive ved med at bare køre rundt. Jeg skal afsted. Okay, jeg er simpelthen taget videre over til dig, Johannes. Ja. Fordi jeg skal prøve at se, om jeg kan vinde endnu en kuffert. Ja. Jeg har ikke plads nok, føler jeg ikke. Okay, så vi skal simpelthen lave den her udfordring for, at du kan få endnu mere plads. Jeg skal have mere plads. Ja. Altså, hvis jeg taber et dart mod dig, så kan jeg ikke få kufferten. Ja. Så vi skal spille dart, og vi har simpelthen Vi har verdens vores mindste. største dartskive i hver. Ja, Det er helt åndssvagt. det er vores dartskive, som vi skal kaste mod. Okay. First try, Okay, fint. og jeg gør det baglæns. Du gør det baglæns? Hvis jeg får den her, ikke også? Ja. Overvej lige. Så får du alle mine vil kufferter. være. Ja. Du får alle mine kufferter, hvis du gør det. Jamen, det vil være helt fucked. Det Ja. vil være helt crazy. Okay, skal jeg lige prøve? Nej, jeg var ikke engang tæt på. Altså, det virker ikke. Oj, det var Jeg kan overhovedet tæt ikke på. fornemme den. Den er så lille. Altså, den var lige her. Den Jeg var lige der. ved at ramme den, føler jeg. Nu kommer den. Ej, det var faktisk ikke langt fra. Men Johannes, jeg tror helt ærligt ikke, det er muligt, det her. Tror du ikke? Nej. Skal vi prøve bare lige at stå tæt på? Er du klar? Ja. Se om jeg kan ramme den her. Ramte du den? Jeg missede den. Gjorde du? Ej, det er pinligt. Det var faktisk virkelig Ja, fint. det var faktisk... Men jeg ved ikke, altså, jeg kan jo ikke rigtig sige, at jeg har vundet en challenge mod dig, så jeg har jo egentlig ikke rigtig vundet en kuffert, når vi ikke kan spille spil. Nej, det kan være, at vi skal køre race i mit toilet. Skal vi køre race? Ja. 3, 2, 1. Ej! Han var meget hurtigere. Din var lidt hurtigere i optræk, fornemte jeg. Ja. Og Vi havde næsten samme topfart. ja, altså jeg vil sige, at det var lige før, vi blev måske endda nødt til at kigge på kameraet, for lige at finde ud af, hvem der kom først. Okay, vi laver lige sådan et replay, hvor vi virkelig lige ser. Ja, Ja. lad os det. Godt. Ej! Men det betyder jo altså nu, at jeg har fået endnu en kuffert. Det er jo sindssygt. Endnu en kuffert simpelthen. Hvor er kufferten? Det gjorde sygt ondt, men prøv at se, hvor den er. Nej, du har ikke lagt... Det er lidt næste, det der. Ja, jamen men nu har du en til kuffert, og det skal du være glad for. Ja, ja. Har du lyst til at se min fuldautomatiske havregrynssprødningsmaskine? Jo, det vil jeg da gerne. Okay. Altså, jeg har lidt nøj på lige nu, Johannes. Ja, det kan jeg godt forstå. Og hvordan er det så? Det her, det er mod. Okay, så sådan der. Oh my god. Altså, den er meget intuitiv. Oh my god. Er det? Den er sindssyg, den her jo. Okay, den er faktisk sindssyg, den her. Nå, men jeg kører bare hjem nu. Okay, jamen det... Nå, jeg skulle se din havregrynsmaskine. Ja, det kan vi godt. Altså, prøv at overveje alt det her. Det her var fordi, jeg skulle rejse til Tyskland med en minikuffert. Ja. Og nu bliver jeg skudt af luft. Altså, hvad sker? Okay, så jeg har lige været inde ved Johannes, og jeg endte med at få en Snickers med. Den kunne simpelthen være i indkøbskurven, så jeg har fået en Snickers, men jeg skal altså spise den her, før jeg må køre videre jo. Så det betyder, at jeg nu skal sidde og spise Snickers her. Jeg kan ikke rigtig gøre andet. Jeg har sådan cirka en halv time nu til grænsen, og så er det egentlig bare over der, og så er jeg færdig. Men ja, jeg tænker, jeg tager dig ud af mod grænsen, og så vender jeg lige tilbage, når vi nærmer os. Folkens, det er så dumt det her. Der er lige en ting, der er gået op for mig, og det her er dumt, fordi
Jeg har taget hele vejen til Tyskland nu. Klokken er lige nu 22:30 om aftenen. Jeg har brugt hele dagen på at køre herover, og jeg har glemt mit pas. Jeg kan ikke komme over grænsen. Det kommer ikke til at ske jo. Hvor er det dumt. Det kan ikke være. Jeg synes, jeg kørte hele dagen. Nej. Okay, det jeg tænker at gøre, det er altså, at jeg kører tættest muligt på grænsen. Det er altså nede ved, vi kører hen til Bingo Bistro Kruså. Og så tænker jeg altså, det er der, hvor min rejse ender. Jeg kan virkelig ikke komme ud af landet uden pas. Altså, det kommer ikke til at ske. Jeg kører lige derover. Det, som I kan se bag mig lige nu, det er altså Tysklands grænse. Og jeg er her med min kuffert, som jeg startede ud med. Det her, det er altså... Okay, det er faktisk ikke engang kufferten, jeg startede ud med. Men det er tæt på, ikke også? I den her, der ligger der... Jeg tager min mobil. Jeg har min Lækkerol her i. Og jeg tænker simpelthen, at det er det, vi slutter af med. Vi skal smage Lækkerolen. Det smager peach. Godt. Men med det slutter min rejse simpelthen igennem hele dagen. Altså, jeg ville have været afsted hele dagen, og jeg er nu endt ved Tysklands grænse. Jeg kommer ikke over. Men folkens, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Hvis I nød den, gå ned og smid et kæmpe like. Skriv i kommentarfeltet, om der er andre steder, jeg skal prøve at tage hen med minikufferter. Det kan være, at jeg kan skaffe nogle andre kufferter, som der måske er en smule mere plads i, men hvor det stadig er en lille kuffert, ikke også? Fordi det her, det var rimelig umuligt. Altså, det kan være udlandet. Det kan være ørken. Det kan være en jungle, vi skal i med en minikuffert. Who knows? Det er op til jer derude. Skriv det i kommentarfeltet, hvad det skal være i hvert fald. Og ellers så ses vi bare i næste video alle sammen. Hej hej!